Tak for jeres støtte igennem mange år. I har været med til at sikre et kærligt og trygt hjem til udsatte og forældreløse børn i Zanzibar. Og tak for igen at være der, da det virkelig galt. Jeres ekstraordinære støtte til Ukraine gør en livsnødvendig forskel for de familier, som flygter fra krigen. Og her har varmt tøj særligt været nødvendigt. De bamser og muleposer, I har doneret, gør også en kæmpe forskel. Når vi har mulighed for at give vores indsamlede muleposer, mærker vi tydeligt, at flere tilmelder sig. Det er de 4.000 stolte indsamlere et tydeligt bevis på. Her i 2023 har I valgt at give endnu en flot donation. Tak. Jeres donationer betyder, at vi sammen kan støtte endnu flere sårbare børn ude i verden.